Goddag sammen og velkommen til Vox Games. Vi har med tilbage med noget mere GTA 5 5M inden for Danish RP. Og jeg tænker nok, Vox, er du stadig betjent derinde? Nej, det er jeg ikke. Men det er den her restmateriale, jeg havde for dengang, jeg optog de, nogle videoer derinde. Og det her, det er noget, nogle sindssygt grinerende klip, jeg har tilbage. Blandt andet nogle af de her klip her, jeg har her nu, det er, at vi er inde her. Og det er en masse kaos i fængsel, så jeg er på en måde fængselsbetjent i den her episode her. Og det kommer til at blive rigtig, rigtig sjovt. Det kommer til at ske en hel masse sindssygt vilde ting i det her fængsel, det kan jeg godt love jer. Hvis I godt kunne tænke jer at se noget mere restmateriale, jeg har stadig nok til et par videoer mere, så vær sikker på at smadre like-knappen på den her video her, så listen eksploderer, og gå ned i kommentarfeltet og skriv ja. Ellers så må I nyde videoen, til vi ses igen. Hey hey. Nå, du ser der om afsted. Ja. Kom her en gang, Jeg kan ikke se dig. Bulla og Mohambi. Jeg kan ikke se dig, betjent. Bare lige der, ja, stop. Men jeg kan ikke se dig. Stop for helvede da. Nej, det er også ikke, jeg vil se ham med dig. Så kommer Jørgen Erik og henter dig. Jeg løber ind, jeg får han er allerede... Ej, hvad fanden laver du, mand? Åh! Åh! Hjælp! Hjælp! Jeg kan ikke skyde! Åh, fuck! Jeg skal hjælpe dig. Vi er blevet overfaldt af en fange. Vi har en patient nede. Hvad skete der? Vi har patient på vej. Nej, han står derovre for helvede. Han står derovre. Hallo, ham der. Det er ikke. Åh, hvad fanden er der sket? Grønland, jeg har fået patienten på benene. Vi har ham her, der ligger. Jeg er ude af kræfter. Hvad er blevet slået, eller hvad sker der? Ja, patienten er blevet slået ned, og så hvis vi falder han op. Men hvad med ham her? Er han blevet slået, eller er han blevet skudt, ja, eller hvad? Ja, man kan ikke skyde han. Ja, han har fandme også fået kugler, hvis jeg kunne. Okay, måske vi. Så han har fået med knippen. Åh, jeg lægger mig lige ned. Du fandt ud af, hvad han hedder med her. Vi skal ham bare på listen. Paul, jeg tror min næse, den er brækket. Hvad fanden hed du? Det er Bambi. Hvad sker der herovre? Hvad fanden? Hallo? Jeg blev overfaldet. Hallo? Ja, hvad så? Hvem er du? Jeg hedder H.C. H.C. fanden. Ja, goddag. H.C., jeg tror det er bedst, du lige går væk, fordi som du kan se, det er lidt kaos. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Og ved du hvad, jeg fucking trillede, jeg fucking lort, mand! Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg forstå. Paul, du har en edderkop på dig. Ja, det er klart. Ja. Der er sgu da ikke dig, jeg snakker til, mand. Vi får styr på situationen, og jeg gør, at han har klædet om og lige får styr på det. Så går vi ud af døren, og så går det galt igen i det her fængsel her. Kom ud af bilen. Ud af bilen, kom. Ud. Sæt lige håndjern på ham der. Ja, der var åbenbart to tumper, der lige tænkte, de ville stjæle en politibil inde i det her fængsel her. Ja, så kan man jo se, hvor godt det går. Men lige om lidt, så bliver jeg kaldt tilbage til fængslet igen, fordi der er en, der har stjålet en ambulance inde i fængslet. Det går fuldstændig galt det her i dag. Hvad siger du? Hvad sker der? Roligt. Jeg står kørt rundt og alt muligt andet, og jeg kan få. Har han kørt din ambulance sammen der? Ja, han har kørt den, og kørt den frem. Der var helt nede i bunden før. Støt Fox Games med at lave YouTube. For enten 19, 29, 39, 49 eller 7,99 kroner per måned. I tager et komplet liste over LS PDF app, scripts, links, plugins og præcis video, hvordan du installerer det. Så tager jeg 2 adgang til Real Life Mods, install video og guides. Tager jeg 3 adgang til 5M, install video og plus mods der til. Bedste og fedeste mods til 5M. Tager jeg 4, og du får lov til at snakke med mig en gang om måneden. Fox superfan, support eller hjælp direkte for mig hver måned. Klik på medlemsknappen her, eller gå ned i beskrivelsen og klik på linket der. Har han en telefon? Ja, han har taget en ambulance. Ud af den der ambulance! Ud af den! Ud af den! Ud af den! Rolig nu, mand! Fanden har du gang i, mand? Hvad er du gang i? Tror du, det er det her, eller hvad? Tror, og kan du indsat her, så tror du, du skal rende rundt herude og tage folks ambulance, eller hvad? Ja, den holder sgu da nummeret. Prøv lige bestående der ved hegnet.
Forstår du ikke, hvad jeg siger? Det var slet. Kan I få dem ud nu, eller hvad? Ja, det kan vi. Så, jeg har styr bare med at... Sure. Det var da utroligt. Hvis jeg nogensinde finder dig, ikke? Jeg kan godt huske, hvordan du... Nu skal du ikke tro mig, vel? Så går vi op der ad trappen. Nej, kom så. Op ad trappen, mand. Jeg vil ikke i situationen. Prøv at... Enten så går du op ad den trap. Så får du ind med den her. Hold kæft, mand. Nu skal du fandme... Nu finder vi det i solutionen. Kom du herinde og sidde. Sætter vi lige en kæde på herinde. Nej, jeg vil ikke herinde. Jo. Kom så ned på knæene. Du skal fandme ikke løbe. Kan jeg forstå det? Hey, så stopper vi. Nej. Per, du ønsker ikke at få et slag med den her. Jeg vil ikke i solutionen. Jeg kan ikke klare det. Per, stop. Du bliver nødt til at høre efter nu, Per. Jeg kan ikke klare det. Jeg vil ikke i solution. Per, for helvede. Jeg vil ikke i solution. Stop det der pjat. Jeg vil ikke. Per, du er nødt til at høre efter, Per. Det der kommer du ikke nogen vej med. Per, det bliver værre for dig selv. Hvis du ikke stopper nu, Per, så tilføjer jeg ekstra til din straf. Jeg vil ikke. Ja, så stop nu, altså kommer du til at sidde herinde for evigt. Men jeg kan ikke klare. Det bliver en lang straf, det her. Jeg kan ikke klare i solutionen for selv. Per, stop så. Jeg kan ikke klare. Vi skal bare lige snakke hurtigt. Okay, du kommer ikke i solutionen, hvis du stopper. Nej. Per, nu stopper du fandme. Ah, men jeg har kræftet mig lige en, der prøver at have en at stikke af fra mig ind i fængsel. Skift. Per, nu stopper du. Jeg vil ikke. Per. Jeg må sige til, hvis du bruger for Per, du ønsker ikke det der. Stop nu. Jeg kan ikke klare situationen. Jeg vil bruge min taser på dig, hvis du ikke stopper. Jeg kan ikke klare det. Per, for helvede. Stop. Stop så, Per. For fanden da. For satan, jeg kan ikke klare situationen, jo. Det er for helvede, da. Få ikke noget ud af det der. Sådan som dig gør, det er sådan, vi ikke kan lide. Ej, jeg kan sgu heller ikke lide sådan noget som dig. Bliver du stående der? Så tager hånden jer den af mig. Nej. Jo. Ellers kan jeg ikke sætte det. Kan du se den her, Per? Ja. Det er sådan en, vi bruger mod dig, som ikke er for ordentligt. Nu så lader du være med at løbe rundt. Bliver du stående der? Ja, jo, selvfølgelig. Ja. Jo. Godt så. Nu går vi hen i solution. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil ikke i solutionen. Bliv herinde, Per. Træd tilbage. Træd tilbage. Jamen det kan jeg. Per, træd tilbage. Per, for fanden. Nej, du får ikke din håndjern af. Fuck, min håndjern er nu. Så, herinde med dig, Per. Du skal fandme ikke rende rundt herinde. Okay, jeg skal nok få sætten af. Bliver du stående her? Ja. Så sætter vi lige en kæde på her nu. Så. Så bliver du fandme derinde. Jeg vil have min håndjern af. Men så kom herhen, så får dem af igennem her. Jamen for helvede, du er så voldelig. Jeg tør knap nok. Kom herhen. Du taser mig jo bare for Kom herhen, for fanden da. Jamen du taser mig jo bare. Ja, det gør jeg sgu, hvis du ikke kommer herhen og får de håndjern af da. Så kan du blive... Hvad fanden laver du, mand? Mand. Tube. Lad mig nu komme ud fra, jeg kan klare Du bliver derinde nu. Jeg er keder på derinde. Jeg er ked af på, du bliver der. Jeg er brav til 43, der løber en eller anden mand rundt i noget, der ligner noget tøj for fængsel lige ude foran fængsel på motorvejen. Skift. Prøv lige at få snakket med ham engang. Ja, det gør også, det skift. Goddag. Ja, goddag. Hvad laver du her? Jeg løber langs, fordi jeg er på vej mod Storby igen. Ja, det kan jeg også se. Ja, altså, du skal ikke tro, jeg er flygtet. Jeg er lige kommet ud. Det ligner det lidt. Nå, jeg undskyld. Prøv lige at vende ryggen til mig en gang. Okay. Jeg er altså lige kommet ud af fængsel. For min egen skyld får du lige et par håndjern på her. Jeg skal lige være sikker på, hvem du er og hvad der sker. Jamen, jeg hedder... Har du noget med dit navn på? Har du noget med dit navn på i din taske? Ja, der ligger i min taske. Ja, jeg prøver lige at finde det. Ja, der har jeg godt set det. Jeg ligger lige ned i tasken igen her. Så fint ud her. Jeg kan godt se systemet der. Du blev anholdt for 30 måneder siden. Ja. Det passer meget godt med nu. Ja. Håndjern af, det kunne være. Jo tak. Du skal bare lige være sikker, ikke? Ja, selvfølgelig. Det ser lidt nyt ting, du jeg kommer løbende i fængselstøj. Det var alt, hvad jeg havde til at få denne gang, folk. Tusind mange gange tak, fordi I så med på den her video her. Hvis I synes, den var god, så overvej selvfølgelig lige at gå ned og smadre like-knappen, så den eksploderer. Og husk at subscribe eller abonnere på min kanal, så lidt du kan holde op til de kommende videoer. Og hvis du vil være 120% sikker bare lige kunne glippe en video, så tryk på klokken. Overvej derudover at blive medlem, som vi så på den der medlemsvideo, der var i midt inde i videoen. Eller så klik på medlemsknappen, der er en video, der forklarer det meget mere præcist, hvad det er, man kan få ud af de forskellige medlemskaber.
samtidig med I støtter mig. Tusind tak for at du så med på den her video. Vi ses. Det var Fox Games her. Hej, hej.